Felix, han har ringet for 4 minutter siden. Hallo? Hey! Hvad så? Hallo? Jeffrey! Ja, hvad så? Vi skal mødes. Du var i sidste gang, vi lavede den store, ikke? Jo. Varebygning, mød mig der. Hvorhen siger du? Den der varebygning, kan du ikke lige skrive mig et besked, så sender jeg lige en GPS. Jo, det er i orden. Det ser ud som om, der er fuld hus herinde. Hey, det er Martin. Hey. Jeff. Ja? Jeg er bare lige oppe på mig og John, vi skal lige ned efter noget radioudstyr, så kommer vi. Ligger bare lige lad os bilen her. Hvor mange er vi? Vi er 5. 5 stykker, du. Okay, så du har lavet lidt op på plan, eller hvad? Plan. Jeg har plan. Stor plan. Stor plan. Okay. Hvem blår du for? Hvem blår du for? Hvem har vi her? John. Hvad fanden bliver jeg? Er I på vej, eller hvad? Hvorfor har du det der på? Er du blevet visvært? Ja, det er lige for. Nu skal jeg fortælle dig. Men det er i hvert fald mig og dig, vi skal ind og hacke en computer. Eller hacke den er hack. Vi skal stoppe en USB-stik ind i en computer, og så klarer I over resten. Men planen er, at vi hijacker fandme smøgleverancen, du. Ja, okay. Planen er nemlig, at vi hacker deres computer, hvor at... En af Igors drenge, de kan gøre sådan noget, du er så bum, sådan kaput, du. Så jeg blot for, så kører den bare. Det er sgu da fedt, det vidste jeg ikke, at de kunne sådan noget at hacke noget. Ja, det vidste jeg sgu egentlig heller ikke, men det kan han gøre, ikke? Nej, så længe de har styr på det, så. Ja, det skal vi overhovedet ikke tænke på, har jeg fået ved. Og ligesom sidst, så har jeg købt en masse grej ude i Harald Skraldborg, for fanden. Hvad er det for noget grej? Alt fra radioer til knive og... Nå, det er ikke de helt billige knive, vel? Nej, det er sgu også lige til at sige, de knækker, hvor man kigger på dem. Ja, det er jo god grej, for fanden. Jeg fik den på tilbud. Jeg går sgu lige ind og strænder på kasserne, så kommer de der tosser nok snart. Hvad er det, vi mangler? Ja, jeg ved det faktisk ikke. Halløj! Hey. Hey. Altså, Felix siger, der er bingo heroppe. Ja, han er lige ude og vande papkasser. Er det nu, det sker? For jeg har ikke lige haft tid til at få fat i min dobbeltgænger. Altså i hvert fald nu, der sker et eller andet. Jeg tror lige, han skal fortælle, hvad de går ud på. Jamen, Felix, han sagde praktisk tøj, og han sagde ikke lige, hvornår vi skulle være der, så vi fik lige pludselig lidt travlt. Asger! Hej. Hvad fuck er det, I ligner? Jamen, du sagde praktisk tøj? Vi var nødt til at skynde os. Nej. Tosser, sæt jer ned. Sidste gang var det den store. Det her. Det er ikke bare den store, det er operation fucking get the smøger back. Nej, der skal vi have de 10.000 cigaretter, vi mistede i foregående heist, tilbage. Det gør vi med at mig og Jeff. Vi skal ind og sabotere politiets systemer. Igor, han har sørget for, at der kommer et overload på powergrid og dernede. Så en af computeren, de siger fut. Han har også sørget for, at et nummer til noget tech support bliver ringet og hængt op lige ved siden af den computer. Det nummer, det er mit. En taletidstelefon med same shit. Jeg tager så telefonen og udgiver mig for at være ham der tech supporteren, hvor vi så møder op mig og Jeff. Vi får stoppet noget USB-stik i den her computer, sådan at der bliver lagt en bestillingsordre på de der smøger, de skal til Human Labs. Kort så til at ske det, at der bliver bestilt nogle Sky Secure. Vi har i dag været over på bøf-uniformerne, så det burde der være styr på. Vi gør så det at ambushe dem i en tunnel, hvor vi faker et trafikuheld. Hvor vi så tager fat i de der to gutter, og vi tager dem med. Altså, det bliver dem, der kommer til at snakke for os. Vi skal så have de der cigaretter. Når vi har gjort det, så kører vi til Human Labs. Jeg forventer, at politiet nok vil eskortere. Hvis der vi kommer til Human Labs, så afleverer vi dem, og så skrider vi igennem, men vi afleverer dem ikke rigtigt. Så efterlader vi de der to tosser der, og så skal vi ellers bare over alle bjerge. Cigaretter? Der er sgu da 12-afgifter og sådan noget på lortet. Ja, det er sgu da derfor, det smuler og smøger din klump. Jeg har et lille spørgsmål. Ja. Så nu må du få lidt med. Nå, det er ikke, fordi det gik super godt sidste gang. Men det er et bedre plan. Yes, okay. Spørgsmålet, det lyder så. Flygter vi, hvis vi ser politiet den her gang? Fordi sidst, så sagde der jo politi. Og så siger du, ja, vi kører bare derhen. Og hvad fuck sker der så? Så kommer de fucking stormende 15 fucking betjente. Prøv at, hey, du står ikke galt til mig. Gå. Hvordan fanden gør det? Du har brændt min borg nu.
Nej, det har jeg ikke. Basker, det skal nok gå. Du skal tro på det. John, ligesom kærlighed. John, ja. John, Basker, Baldur. I gør allerede det nu, og I kører ud og skifter tøj. Og så planlægger I det der ambush. I skulle da møde op i praktisk tøj. Jo, men nej, for fanden, det har jeg sgu da egentlig en kasse. Ja. Baldur. Hvad så? Jeg håber kraftedet på din størrelse medium, eller så der. Så har vi et problem. Ja, værsgo. Og hjælp mig i skudsikker vest og så videre. Kom ned til en job, så kan jeg skifte. Jeff, du har noget mekaniker, du har også noget secure surf tøj her, men du kan lige først og fremmest det for dit tactical tøj her. Værsgo. Jo, tak. Det er samme mål som sidst. Basker, dit tykke dyr, du har fået en extra large. Værsgo, det er det eneste, jeg havde. Lad os sagt for lort. Yes. Godt. Vil du hellere have et stumpe outfit? Jeg vil da gerne se Basker i en slim fit. Ej, det, jeg synes bare, vi tager ned for extra large tøj. Og så 5, 7 og 8 er radioen for i aften. De her, John, det I gør nu, det er, at I får skiftet tøj. Så for, at I ikke bliver spottet af politiet. Så skal I... Ja, hvad siger du? Jeg siger, at jeg skal skifte tøj igen. Ah, nej, du skal holde det der beholdt. Du skal bare få de der tosser til at skifte tøj. Jeg skal nok få dem derned. Så gør I det, at I samler jer en bil. Og så lægger I lige en plan om, hvordan vi kan gøre det. Altså planen er jo, at vi skal blokere tunnelen af, men vi skal gøre det lige når det sker. Det skal bare ligne sådan en trafikuheld, det behøver ikke at være den komplet. Den tunnel, vi blokerer, det er den pillbox. De kommer kørende fra, hvad er det? Fra Winewood mod pillbox bagindgang med den tunnel. Okay, giver det mening? Mm. Der fik vi trafikuheld. Og så når de kommer ud og, hej, er I okay, så fandme lapper der op, og så tager vi med dem. Okay. Okay. Hvis der ikke er plads i deres bil, jeg ved ikke lige, hvad de kører i, så gør vi det, så har vi en ekstra bil. Skal I godt afsted med det? Jeff, lad os komme på benet. Hvad er klok? Klokken 14. Så jeg tager også en ordentlig bil, ikke? Tag et eller andet stjålen. Vi skal altid ikke blive spottet på dem. Så ringer jeg lige til Igor og siger, at han skal bare begynde at pille lidt ved elnettet. Men altså, hvordan får vi tegnet det sådan rigtigt? Sådan 100%? Hvad mener du? Jamen altså, det er jo ikke meget sådan ved siden af, at det skal være for, at det går galt. Ej, det er derfor, jeg siger klokken 14. Der kommer det. Okay. Det er tilrettelagt. Du har klemt de der sikkerhedsfolk, ikke? Og de kræfter med sådan noget tidsbestemt. Det er helt sindssygt. Jamen, det er jo det. Du er klokkeslet, der jeg ved ikke om. Nå, jeg har sendt dig en mail med tøjet. Ja. Brug til kommer. Det var den ene i hvert fald. Okay, skal jeg? Jeg drøner over til en top, så jeg kan finde en garderobe. Er du meget faktisk t-shirt, kan jeg se? Hvor sagde den? Ja, og par sko, og... Okay, så er det lige på skød. And we are ready with the close. Klokken, John. Jeg troede, hun var begyndt at lære dansk. Nej, Igor? Ja? Jeg tror sgu ikke. Jeg tror sgu ikke Marianne, hun er så overbevisende, desværre. Nej, okay. Lad os lige drøn derovre, og så lige så snart, at Igor han har sendt beskeden, så regner jeg vel ikke med, at der går lang tid for ham deres. Jeg håber da, for guds skyld, han vælger en computer, hvor en betjent sidder og skriver rapport eller noget. Rigtig, ja, kan det, blive sur. Du skal bare sige til mig, hvad jeg skal gøre, og så gør jeg det. Jamen, jeg tænker lidt, gør du ikke bare det, at du distraherer betjenten, så femler jeg lige det der USB-stik, ikke? Jo. Fordi så skriver jeg lige med Igor, det tager jeg sikkert lige 2 sekunder. Jeg kan næsten gætte på, at jeg må nok ikke efterlade USB-stikket der. Det er vel viser. Hvad var det, du sagde, du var noget tech-supporter? Ja, vi siger bare, vi er... du ringer efter en... I hvad fanden? Ja, kan vi ikke bare kalde os tech-supporter? Du ringer efter en tech-supporter, din computer, den er brændt sammen. Ja. Han skal jo. Find lige på et dæknavn.
Ja, det gør jeg lige. Så er vi en for meget, og så bliver det sådan noget med, så tager vi en, og Baldur. Hvad så? Er det noget med, at du kobler, du bliver manden med, der kommer til at ligge og kløg på gaden? Jamen det kan jeg godt. Og så bagefter, når du er færdig med det, så kører du ned mod, ned mod stedet. Vi skal aflevere smøgerne og gøre nogle getaway cars klar, okay? Hej Jeff, vi venter bare på opkald for PD. Så kører vi ned og planter den her virus. Jeps. Lad os lige holde ind her og lige vent, så kan jeg lige bælge noget vand. Så det er simpelthen sådan noget, de kan bare hacke sig ind, og så sniger vi lige ind bagfra, og så kører det bare derudad. Jamen det er jo det, vi gør, altså. Så kommer vi, og så siger vi, goddag, jeg skal hente det der, så har vi en eller anden, du ved, vi har også en kopi af den der falske form. Ja, okay. Så stikker vi den i hånden på ham og siger, værsgo. Bliver sgu lidt nervøs med det der politieskort, fordi det, altså, så er de fandme tæt på. Jo, men så længe vi bare spiller den cool og følger reglerne, der er op til, så er der ikke noget der. Så gør vi jo det, jeg beder dem om, vi skal lige have noget plads, fordi, eller et eller andet, du er inde i lagerbygningen. Lad os køre lidt ned mod PD her. Ja, dæknavn. Ja, midt er Niels Igaard, ligesom sidste gang. Hvad er det, kører? Jamen, så er jeg Bent. Bent? Hvad hedder du til efternavn? Du skal have det efternavn. Hansen, skal jeg høre. Fordi jeg introducerer mig selv som Niels Igaard. Tech supporter, det er Niels Igaard og Bent Hansen. Eller et eller andet. Wow. Ja. Bent Hansen, det er meget dansk. Det tager. Ja, det er præcis. Det tager. Og det falder bort, man. Jørgen, hvordan ser det ud med jeres ende? Jeres ende? Hvor langt er I nået? Altså, vi har en SUV og sådan nogle ting, der. Hvad skal jeg? Har I lagt en plan om, hvordan I laver det der trafikuheld ned i tunnelen? Nej. Kører lige ned og kigge på den, men der var med at blive spottet, ikke? Ja, jo. Så hellere hold jer i området. Med kom nu Igaard, din bøv, mand. Hvad er det for nogle polakiske hacker, han har kørt? Nej. Er det ikke meget normalt med sådan en østeuropæer, at de er sådan lidt sent på den? Tech-support, det er Niels Igaard. Ja! Det er godt. Blod ringer af politiet, vi er på vej mod Mishro. Gør det fandme. Perfekt. Tid og eksamen. Egentlig. Jo, for helvede. Jamen, jeg skal bare snakke sådan her, så skal du bare... det er fint. Vi går lidt rent stille, vi er på vej mod PD. Vi skal gerne ikke blive optaget. I gør det, som jeg sagde. I kommer kørende deroppe, og så kører I gennem tunnelen, og så drejer til venstre mod... Det gør vi jo ikke. Vi holder klart og noget sammen med jer. Ja, okay. Det er kun de der vagtfolk. Vi går ind. Er du med, Ben? Ja, det er... Skal vi ind og reparere? Jeg er klar. Nå, det var herinde. Jamen, så tror jeg, det er det. Hold da op. Jeg tror, at den der computer, den er helt galt. Ja, der. Hørte jeg sige. Goddag, min navn er jo Niels Igaard, det er min kollega Bent Hansen. Vi skulle kigge på en computer. Det er 2 sekunder, jeg har lige lidt problemer med hovedet her. Ja, nu kan vi ikke vente hele dagen jo. Vi har mange opgaver. Mm. Jeg skal lige 2 sekunder. Som de skal gå. Hvad tror du? Jeg siger, der kommer lige at lukke ind. Går vi ind og kigger på det, vent. Værsgo. Tak. Nå, jeg ser, det er noget med noget ordentligt, eller hvad kan det passe?
Jo, er det noget at sige, det er rum, der ikke virker? Nej, det er sgu ikke det. Den står bare ikke, hvor den starter med her. Så den står der. Hvis de bare giver os noget arbejdsrum, så skal yep. Ja. Det er rumpe. Hvad med dem her politimænd der? Hvor længe har de været politimænd? Jeg har sgu været lang tid, du. Nå. Hvordan kan det være? Hvordan kan det... Er det ikke svært at holde styr på sådan noget kriminelle møgsvin? Ej, det er fint, ja. Det, det er derfor, jeg kan sige. Ja, men hvad med tonen der? Kan I holde tonen her overfor hinanden og overfor det kriminelle også? Jamen sådan er det. Det må være begge vejen. Ja, ja. Men nu tænker jeg, hvad med sådan nogle kriminelle der, hvis det er, de sviner jer til? Er det ikke irriterende at høre på? Det er bare hverdag, da. Nå, det kan være, at de har noget at vende sig til. Ja, det er man desværre nødt til at vende sig til, da. Ja, men det... Jeg må sige, at jeg tager hatten af for jer. Det må jeg sige. Det havde jeg aldrig kunnet gøre. Nej, men der er også nogen, der ikke vender sig til det, så stopper det igen, ikke? Det tror man skal være født til det arbejde. Ja, det tror jeg, du har ret i. Nej, så er jeg meget bedre med sådan noget med RAM og software. Og du ved, det er ligesom at bygge Lego. Det er rigtigt. Det er også rigtig bygge med, når man lige skal stresse af. Ja, det er det, man siger, det er Lego for voksne mennesker. Det er rigtigt. Ja. Har du selv bygget sådan noget computer engang? Det skal bare virke. Det er også derfor, jeg siger. Jeg har slet ikke forstand på det overhovedet. Så ja. Slet ikke. Ja, men... Sådan som jeg til at se på det. Jamen det forstår vi, altså det skal jo fungere ordentligt. Det er også ligesom det, I interesserer sig for. Det er jeres job, jeg interesserer mig for det, ikke? Det har været sådan en interesse, ikke? Ja, og det er så sandt. Nå, nu virker det. Perfekt. Så virker den sandt, mig jo. Skide godt. Det. Skal vi lige prøve den for? Ja. Det ligger. Det er det gode gamle der. Det er det, der virker. Ja, jeg kan se, de har en mail. Jo ikke, det skal jeg jo ikke. Det er fortroligt, det tænker jeg sgu lige bagefter dig. Det er bare i orden. Det er bare i orden, og så går jeg over, og vi putter bare med en mail. Vi sender fakturer. Ja, nemlig. Det går bare, som jeg plejer dig. Virker det? Det lyder jo meget godt. Ej, ja, vi kan... Men mig og Bent, vi så skal det ud til næste kunde, ikke? Jamen, god dag. Er virusen uploader? Det er godt, mand.